We are Er det rigtigt, I er Wookings? Hvad er vi? Wookers? Wookers. Så hvad da? Det har ikke haft nogen konsekvenser, det sagde du ellers til mig over telefontingsten. Jeg forstår ikke, hvad du snakker om. Du sagde, at det havde fået konsekvenser. Men det havde det også. Det sagde Sten lige, ikke havde det. Christian Nygaard og Dennis Rasmussen er sat af til denne weekendskamp. Er de sat af? Og røg ind på tredje hold Schumann. Nu er der mål. Ja da! Det er godt spillet, Undskyld, synes du ikke, det er lidt af en ændring, at Nygaard ikke er med? Jo, men han har med lavbud. Han skulle til. Det er for at være smart, han så siger, at han er sat af. Han skulle et eller andet. Hvad så med ham den anden, der heller ikke er med? Han skulle et eller andet. Det vil sige, at der er overhovedet ingen sat af. Nej. Det er bare fordi, han knocker træneren. Ja. Det var helt skægt. Kom, Christoffer. Rolig, Christoffer, rolig. Rolig Cruise Doofus. Kom, presse! Der er selvmål. Nej. Det er ikke flot. Godt, Niels. Det er da lidt umodent, er det ikke? Jo, det er meget umodent. Jeg er utrolig farlig. Ja, det må man sgu nok sige. Så for katten da. Den har Kasper ikke. Nu har sådan. Kom, Mathias Høgh. Kasper, kigge! Boom! Han er sat med hården i dag, han er. Flot, Mathias. Hvad er han? Han har vist ligesom overtaget Nygaards kreatørrolle, kan man måske nok sige. Hold kæft, han er god, mand. Ej, hvis han er kommet forbi der Katze, så havde det æder. Bang. Ja, det er godt! Det var hården. Nå, mand. Godt. Han skal nemlig ud, så han spurter ud. I blallende panik. Johnny. Sådan! Skal score? Jeg tror, du får 7-0 nu, gør det ikke? Det er da nok ikke meget galt. Sikkert sat lidt plads. Ja, det er godt! Ja, det må sige at være ok. Det er Niels. 10 minutter hjælpe kun. Niels scorer 2 der igen. Han er helt forrygende. Hvem var det? Niels. Godt! Ja vel. Hvad skal du nu? Jeg var lige over og klippes lidt i nakken. Ad. Der er ikke andet 15 minutter. Er din mor, eller hvad? Nej. Er din fætter? Kom, der skal ligge en der! Thomas. Er dommeren? Det er Thomas, der gør det. Hvem er Thomas? Salon. Thomas Salon. Hvad giver? Han kommer! Ulan Tugen. Kom næste! Kom, Jacob. Bliv der fast. Det er flot, Martin! Sådan! Kom, Mathias! Kom, hjælp hinanden! Der er grænser for hovnheden, det viser det her. Hvad er der, Christoffer? Prøv, Mathias, prøv! Ja! Flot, Kim! Kom, der kommer Christoffer! Kom igen, Mathias!
Loopings. Ah, det er synd, Michael. Kom igen. Kom, det har du selv, Lars. Kom, Martin er der. Godt, Niels. Men der var med. Ja. Ah, kom igen. Når de skal ud, så er de konsekvente, må man sige. De spurter ud og ind for den sags skyld. Godt, Martin. God! Den er der nu. Kom igen! Den er god, Dennis. Den er faktisk rigtig god. Ja! Niels igen. Sådan, Niels! Bestemt, det er fint. Hold der. Ja. Nå. Ja, kejlestiv. Stadigvæk. Det er når far, når han filmer, så står han sådan her. Ja. Helt tilfældigt. Er det sådan her, man skal gøre det? Nu kommer John. Man kan ikke forstå noget af det, han siger, fordi han er i panik, når han taler. Kom, spille! Ved du forresten nu, jeg står og kigger på AGF. Ved du, hvem jeg så inde på McD i Viby i går? Henrik Mortensen. Nix. Europamesteren Torben Picnic. Kør! Aha. Det var fedt. Han var lige inde og få en picnic. Og Dennis. Kom over til topkampen. Sagde han også sidst. Det var bare lidt mere konsekvent dengang. Højt. Svinsk. Men det er altså en 60-1 sejr. 60-0. Ah, det er Kasper. Han rørte ikke bolden. Det er Troels. Nå. Niels scorede 3 mål. Det må sige at være ok. Så er træneren. Jeg har en kommentar. Hvad så? Jeg vil nok sige ovenpå sidste weekends skuffende resultat, at det er en stor fornøjelse at kunne vinde igen herude. Men var det ikke på en billig baggrund? Var det virkelig en Det var en meget dyr baggrund. Vi må sætte 2 spillere af til i dag og lave om på alle. Ja, var det ikke dårligt? Au! Vi må lave om på hele opstillingen for at kunne klare det her, og vi må sige, at gutterne rejser sig effektivt efter den her kamp. Jeg tror lige, vi skal have Niels i fokus her. Niels, kom lige her. Lokal TV skal lige have et interview med den tredobbelte målscore. Er det der scorede 3 mål? Han hedder Dennis. Nå. Hvorfor siger du så, at det var Niels? Nå, det var ham. Han er ham der. Kan vi lige få et interview? Har du nogensinde scoret før i din karriere? Ja. Hvorfor gik du amok i dag? Trænerens skyld, sig det. Var det lidt ligesom Stoichkov? Hvorfor siger jeg egentlig det? Han scorede da ikke mange mål. Jo, det gør han egentlig. Var det trænerens skyld helt og holdende og udelukkende, at du scorede de mål? Nej. Nå. Han er sat af. Med knøserne på vej op til en velfortjent soda, vand og en rød pølse og et koldt bad og en varm filur. Og en bamse.
Skal du hjem nu? Happel City, nej. Nå. Så kører kartoffel. Se, det er Per Bæk Andersen alle sammen. Han er tidligere, det var dengang jeg ikke spille fodbold, han var på. Han er berømt! Vi har fået en berømt kamera. Det var fedt! Hvad for en tog, hvor du helst med til stopper? Hvad fanden laver han her? 19 minutter over 1 eller 19 minutter? Hvad laver du? Jeg filmer en rist. Det må siges at være spændende. Gammel hiphopper. Niels 2. Hvor mange scorer du, Kim? 3, ja. Hvor mange er du, Kim? 2. Han lavede 2. Hvor mange lavede du, Lars? 1. Det er i orden, du begynder at overlade til de andre. Hvem scorer så mere? Det var selvmål. Det gjorde Dennis, da. Vi angriber nu, og så er der selvmål. Fordi nu kender alle holdene. Og så stikker de Kim og Lars. Der mangler en mål til. Hvem scorer mere? Så er de 2 mand på både Kim og Lars. Niels 3, Kim 2, Lars 1, selvmål og Dennis. Og hvem så mere? Der er ingen, der har scoret mere. Hvem har scoret et mål mere? Der er ingen, der har. Vil du godt have scoret det? Scorer du 2, Lars? Kim har scoret 3 mål. Kim! Kim, hvor mange scorede du? Han scorede 3. Der scorede Kim 3. Dagens dansker. Mathias Høgh, dagens dansker. Skal vi lige klappe af ham? Han sparker fodbold. Ja, det er da godt klar over. Offensiv. Har du ikke ondt i ben? Med Stig i billedet. Jeg synes så meget, at det er BMI. De spiller. Jeg ved ikke mod hvem. De bad 1-0, fordi jeg var dovrøvs Katar. Og nu kommer der et mål. Det er det der. Jeg synes bestemt, det er fint. Og pøblen flipper. Som vi kender dem. Mennesker for helvede. Kom lige op, Lars. Lars, bliv. Kom og Søren. Rigtig, Kristoffer. Kom igen! Find en hver, det skal være vores mål! Det er jo også vores. Den tilhører klubben. Ja. Du kører med den, ingen ryg på nu. Lige ved at køre. Og så Mathias skal på den. Og så. Godt. Ja. Kom, godt spil. Det er rigtig Søren. Kom så. Ja! Kom så! Godt spil, Søren. Godt, Kim! Knøs. Kom, vi bliver ved. Godt spil. Kan du lide at spise? Ja, det er godt spil, det der. Kom så, Jacob. Ved, Jacob. Tro på den. Godt, Jacob. Hjælp ham med bolden. Godt, Kim. Den er der jo. Rigtig Søren. Gå så, Søren. Ja, det er godt. Kom så, Lars. Flot. Ja da. Ja! Sådan. De går jo helt amok. Stærkt det der. Jeg synes bestemt, det er fint også. Ja, bestemt det er fint i dag.
Det er ikke en reklamestation, det her. Men hvad? Sådan, kom! Ja da! Det er rigtig flot. Kom, det er godt, Lars! Sådan, prøv! Så nu er der mål igen, Allan. Ja vel. Kom igen! Ind mod mål, der, Kim. Mathias, den skal du selv hente! Kom, Søren! Ja! Bravo. Jakob tilbage! Kom, Christoffer! Den, der har bolden! Kom, Høg! Det er god! Ud! Kom nu! Kom, Jakob! Godt, Jakob! Kom, Jakob! Spille bolden, Jakob! Ja, udmærket! Kom igen! Kom, presse! Kom igen, Hvid! Spil lidt før, Jakob! Ja, men det, så må du... Sådan! Ud! Ud! Godt, Dennis! Godt takning! God! Kom igen, kom igen! Hold presset! Find så! Det er god! Rolig! Kom igen, Lars! Kom igen! Kom, sæt op! Kom, presse! Find så en mand hver, det skal være vores bold! Så kommer Martin! Godt, Christian! Godt, Martin! Og så den hopper! Kom, stik op! Pas så på, Hvid! Det er rigtigt, Christian! Kom, Christian! Ja, det er rigtigt! Godt, Hvid! Sådan! Kom, hjælp Kasper! Ja! Kom igen! Det er godt rykket, Kim! Det er flot, Kim, det der! Kom med, Søren! Så træk Jakob tilbage! Jakob tilbage og dækken på! Godt, Søren! Kom så! Kom, Søren! Ja! Kom, Lars! Ja, det er godt spil! Imponerende! Flot spil! Ja, kom igen, Christian! Kom! Kom med frem, Dennis! Det ligger godt! Fat i den! Nu kort. Kom, Anders, hold øje! Sådan, Anders! Kom ned, Anders! Godt, Anders! Tag ham! Godt, Jakob! Godt, Kim! Det er rigtig nok. Dommer, kig nu 4'eren, ikke også? Kom igen! Over foran, Ask. Han bliver bagt, du bliver tæt. Skulle han lige røre den der? Dommer, vågn derop! Lasse her. Lasse. Så er det der med frisk. Jeg synes bestemt, det er fint. Ja, det synes jeg ikke. Nå. I scorer ellers med målene. Det er ikke så godt, det der. Med Filme. filme. Og der er gået 17 minutter. Ovenhed på armen. Kom, bliv ved!
Godt spil! Han sparker lige under benskinnen. Ja, men det var da fedt, det er klart. Det sagde dommeren. Nu var det Christians benskinn, ikke? Allan. Nu har du godt nok et videokamera, så jeg må nok hellere lade være. Følg med spil, Lasse. Helvede. Dommer! Ja, det kan godt se. Kom, Lars! Mathias var det. Kom, Jakob! Kom, Jakob! Ham henter du! Nu, Jakob! Kom igen, kom igen. Dommer, vi skifter. Dommer! We shoot this. Dennis, kom! Kom så! Kom, vi skal hjem og dække op! Sådan! Kom igen! Kom midtbanen med op! Godt, Jakob! Så er Lars derude! Find en hold, Niels. Kom, tre mand, snakke! Den er god! Christian, hold øje! Sådan! Og igen! Kom, og så i hold, Mathias! Der, ja! Sådan det der. Ja, det er godt! Og ind med den! Så er han bagved! Kom nu, der sker jo ingenting. Kom nu, Mathias. Der skal ske noget nu. Spil den bold, Mathias. Kom, se Søren! Med Okay, Felde. Lars, han behøver ikke spille den. Kom igen, Lars! Det er rigtigt! Ej, hvor fanden skal man ramme hende der? Lad os da god nok. Du ramte bare ind i ryggen. Nej, det var da godt forsøgt. Kom, ja! Kom igen! Det er godt spillet, Mathias! Kom igen, Lars! Kom igen! Sådan. Det er vores. Godt. Næste mand. Aflevering det der. Og så hug den ind. Kom så, Lars. Ja da! Ja! Et hat-trick af Lars. Det er lækkert, det der ved. Godt slået igen, Christian. Det er rigtig Fik flot, på det venner. optaget. Ja, med kamera-tingen. Happel Sisi, hallo. Kan I ikke lide andre sange, den der puff? Hvad med Den den der hedder skub sømand? eller puff, tror jeg den hedder. Der, ja. Jamen, det er da så nemt. Kim der. Den er ud af kasse. Den går ind. Ah, det er i orden. Kom igen. Nej, kald på den. Goddag, dommer. Hvad synes du om kampen? Er der noget kamp? Ja, det synes jeg. Jeg synes, det er frisk. Synes du det? Ja. Det er godt nok. Okay. Det er rigtigt, det der. Godt. Sådan. Pas ham. Rigtigt. Rolig, Christian. Det er også Skal råbe. Ja, det er flot, lille skud. Ja, der var den. Fik du det? Jeg får alt, det ved du. Kæft, det var et sejt skud, og den bitte mand, han står der. Tryk, han er helt vildt høj, den målmand. Nej, han Hvis man stavler hans størrelse Tryk, op han på kommer ham i 20 Guinness. gange, så kommer han næsten til overlæggeren. Han er i hvert fald 1,5 meter mindre end Søren. Jeg synes bestemt, det er fint. Hell and a bad place. Hell is from here to eternity. Sådan opfatter målmanden her fodboldspillet. Hvor er bolden? For hell, det er virkelig, når store, brutale drenge sparker store læderbolde meget større end målmandens hoved ind over ham, så det bliver sikkert mål. Det er hell.
Som han tit siger til sin mor, hell and a bad place. Hell is from here to eternity. Og nu tror jeg, der er... Kom igen, Kim! Og målspark. Langsomt det der. Samle op! Rigtigt! Langt. Velkommen til Egon Special. Her har vi en fodboldskamp. Ja, nu er de lige ved at score. Nej. Godt, Kim! Det er smukt spil, Kim! Kom, afvente! Så, næste, Dennis! Kom ind, Dennis! Godt, så! Kom, godt ind! Gydende. Ja! Ja! Ja da! Ja! Stop for det, godt det der! Fodbold på højt plan. Jeg går helt sikkert til på midten, der var mål der. Bestemt. Det er mærkeligt. Rigtig, Christian. Det er det. Kom væk, Christian. Godt, Kim. Sådan. Martin, hvad er det? Er godt, der ikke set. Ja, bare ham stå. Nu skal have det spil i gang igen. Lækkert. Ja, det bliver med til en mulighed, ikke til lige. Harpel City Halle. Jeg vil bare spørge, om det var skægt at være i radioen. Godt, vi skal godt se Søren, Lars. Ja! Det var et godt tidspunkt. Jeg kan sige så meget som, at Brabrand har lige scoret til 6-3, mens jeg var ved at skifte batteri. Og det vil så egentlig sige, at jeg har ikke fået nogen af deres mål. Det første, der var jeg der ikke, og det næste, det var det der, dommeren helt klart så fra Mars, at der var mål. Og så sad jeg nokket batteri. Men det vigtigste er jo også de andre hvidblusede mål. Og dem har jeg jo fået med. Kamera og ting. Pøbel. Benny. Hun har en datter, der hedder Louise. Og en svigersøn, der hedder Mikkel. Og her har vi kampen. Den dømmer han garanteret ind. Var den også?
Der er mål. Ja. De morer sig over kækheder for knøsen. Skår nu, Mathias. Bare en gang. Nej! Han har kun scoret et. Nej, han vil slet ikke. Det er godt nok. Godt kørt, Mathias. Den er der næste gang. Der er Anders. Eller er det Troels? Flot, Jakob. Godt, Lars. Sådan, kom så, Mathias. Kør, Mathias. Kør. Kør. Helt alene. Helt alene. Sådan der, lav mål. Sådan, det er godt. Kom over og hjælp ham. Kom med op. Godt, Søren. Sådan, kom Niels. Rigtigt. Og nu koncentrer med afleveringerne. Vi spiller lige til de blå. Ja. Se derovre! Kom så, Mathias. Dumut sagde jeg. Er det rigtigt? Ja. Nå, han nægtede at blive interviewet i pausen. Ja. Han var en nar, var han. Han hedder Helmut, så vil han ikke have et fjernsyn. Han er ikke så sej, han. Nu er der mål. Dennis scorer. Det er Dennis ved længe siden. Godt det der. Godt spil. Hej, hvor det går. 7, hvad? 3? 7-3. Dommer, vi skifter. Kim. Slutresultatet blev 7-3. Højre ving. Kim, han er træt. Godt, Kim. Ja, det er godt spil. Han vil. Kom, Niels. Du kan med dig. Kom, Christoffer, den har du. Der, ja. Godt. Kom, 2 mand. Den er der. Og igen. Og kom nu til den. Kom til den. Kom. Godt spil sammen. Kom op igen. Godt, Mathias. Kom igen, Dennis. Kom så, Lars. Kom hurtigt herover. Brøle. Du kommer bare. Du kommer. Jo, tak. På Alto. Nej. Nå. Skal vi have en fad? Han er hoven. Vi skal dele med hans stor fad nu. En liter. Man kan få det. Vi gør ikke det på bro. Jeg vil lige filme, når de synger i omklædningen. 0. De er ikke så gode. Hvad er det første år? Spiller, de er 8 år gamle. Det første år, de spillede, der var det sådan med 15-2 og 8-60 vand.
Med Stig i billedet. Jeg synes så meget, at... Ja, her er vi så velkommen til Dus med dyrene. Ja, og Først har vi en pandabjørn. her er så alle specielt med. Med Stig i billedet. Jeg synes så meget, at... Ja, her er vi så velkommen til Dus med dyrene. Ja, og Ja, her er hunden set i woofer. Danny i dag mod HEI-hat med Blanky og Dennis Hansen, og ja, Blanky, det er jo ham, der man kan sige er alias Grev Gravholm, Kastenskjold von Holstein. Men nu har de desværre ikke nummer på i dag, så det er lidt svært at se, hvem Greven er. Fordi de spiller rent faktisk i træningstrakter, fordi det er så herrekoldt. Det kan vi se der. Mens BMI's knøser, de skider på kulden og spiller ufortrødent mod HEI-hat. Stor pøbel i dag, som man kan se. Der er trænerne og holdlederen, par udskiftere og en pøbelstilskuer for helvede. Og vi fokuserer på kampen her ved 4-målskytten fra sidste kamp mod Brabrand, Lars. Han har nummer 11. Og det bliver Troels, der skal tage det der. Ja, længst i hjørnet, Søren. Eller er det Anders? Det er lange hjørnet. Det er Long Jonas. Jeg går ind. Godt, Søren. Du har ikke interviewet ham, dommeren der før. Flot, Dennis! Det er ham, der kan lide at tage solarium. Ja. Men dem tør jeg ikke interviewe. Nej. Jeg tror, han slår mig ihjel. Ligesom ham der. Herluf, eller hvad han hed sidste gang. Jeg har ikke nogen nummer på, så man er ingen, der kan se, hvem der er Grev Gravholm. Nej, jeg kan finde ud af, hvem det er. Jeg tror, det eneste, jeg ved, hvem er, det er Dennis Hansen. Flot spillet! Det er imponerende godt! Det er dejligt! Hvem lavede den aflevering? Flot, Mathias! Det er simpelthen eminent. Det gjorde det selv igen. Det er sådan, det skal være ved. Du burde købe dig en HEI-hat. Folk vil gerne have noget at grine af. Og nu i horisonten kan I se Thomas. Kommer på sin motorcykel selvfølgelig. Og vi fokuserer igen på kampen. Godt spil, Mathias. Det er bragt til dommeren, Lars. Kom igen. Det var ikke helt. Godt, Lars. Det er godt. Scoren Kim. Han sparker. Dennis Hansen, halvklar. Dennis. Godt spil, Kim. Det er i orden, følg op. Kom nu ind med den. Dennis Hansen. Kom med 3 mand bagved. Han kom med knupperne. Came with the knubbing. I tell you, it was a tumor. Det er for sent, du afleverer den, Mathias. Det er dommer. Det er ham, der kan lide at tage solarium på Rodas. Kom, han skal afvente. Kom nu foran ham. Han skal afvente. Rigtigt! Kom så, Dennis. Kom, Dennis, kør med den. Der er ingen ryg. Kør med den. There's no back.
Flot. Kom igen. Godt det der. Rigtig. Også det forsvar. Sådan, det er godt kommet ned. Press that sheep answer. Kom, Mathias. Så var de ved at få en chance. Lars længere frem, Lars længere frem. Så fremad. Jeg tror, han tager røven på dem. Jeg ved det ikke helt. Sådan, Mathias. Det er flot spil. Ja, noget da. Sådan, nu er det gået. Har du ikke opdaget det, Jacob? Jeg er der bur eller sådan noget, eller Du har ikke fattet, der står 1-0. Er du fattet der? Med hjørne. Det er godt lagt, Kim. Kom igen. Tag den lange brune. Det er klart, du ikke har brug med. Det er jo vinter. Det er det jo. Jeg har heller ikke brug om sommeren. Nej, men det snakker vi så om i sommer. Hold op med at filme. Men jeg synes det ellers, det er så skægt. Jeg tror, de spiller lidt hårdt, de der. Har du fået fokuseret på Blanky? Men jeg ved ikke, hvem Blanky er. Det ved vi heller ikke. Godt, Kim! Så, Lars! Kom fremad! So lurings. Kom Søren af. Hjælp ham nu, der er 4 mænd om ham. Der, så er køn i midten, Søren. Vi kan afslutte, Søren. Godt, det er flot! Ja, det er godt. Den er der. Ja, det er lækkert. Godt sparket, Søren. Dennis Hansen. Det er godt, Søren. Sejt reddet af Dennis Hansen. Det tror jeg, vi skal spørge ham om bagefter. Det må sige så være ok. Dennis Hansen. Er I to klar? Vi kan lige tage en spurt ned til målet tilbage, så I kommer hjem næste gang. Der kommer fjeldabe hjørnesparket også. Ja, det er vi helt vildt dårligt til. Det er ikke så godt, var det? Nej, det var det egentlig ikke. Det er da ufattelig vigtigt. Kom der væk, hovne træner. Kom nu, vi klatter de bolde væk. Aflever! Kom, pres! Første hold skal spille hjem. Den ligger dårligt. Søren, du sparker for hårdt. Kom, du skal nok frem. Så Lars. Hjælpe, der er hele tiden 8 mand om ham. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Mål! Unings i Gunneds. Så vi brænder chance. Kom igen, Hvid. Hell machine. Var det Blanky? Godt, Lars. Takkel ham nu. Hell! Ham der går i kanten af feltet. Yes, nu. Vi er lige ind. Greven. Nu går han ud igen. Han har nummer 10 så. Det har han. Godt, kom igen. Hjælp. Lars, lad. Ude. Kom igen. Kasse. Min chance, det der. Det var nemlig min chance. Det er godt spillet. Af ham der. Igen, Lars. Skal der mere gejst på? Så, Kim. Sakse. Godt, Jacob. Ja, det er rigtigt, det der. Hvor er vi henne? Satan med god i dag. Det er fint, det er fint. Ja, det er fremragende. Det var bestemt fint. Ja, det skal ikke. Vi vandrer lige an. Så er der nok keeperen, han er 1 meter her. Kom igen, Dennis. I orden, Dennis Hansen. Dennis Hansen. Dennis, hvordan fanden er det her leder, det der? Hvad? Det der med vinke noget. De råber. Dennis vil vi vinke se. Hvad? Det var blot sidste gang. Nul. Kan jeg vise det.
Du, Niels. Godt hjulpet, Søren. Bagpå, Lars. Det er Jacob. Ah, må det ikke lige... Jakob, han er blevet til pis. Alle af hans holdkammerater, de havde ham og råber, Jakob, din Kom igen, mand. Lars. Det kan ske for enhver spil, virkelig. Ja, okay. Jamen så hold øje med HI, de skubber altså i ryggen. Det kan I, jeg spiller op. Nej, Hey. det gør jeg ikke. Også de skubber mål. Rolig, Blanky. Banky. Så er det helt køligt. Så er jeg afsted med den. Og se så. Greven er snobbet. Han går med næsen i sky, gør han. Så kommer der en psykopat. Godt det der. It's the Knubings-Dumings. Søren Sparke. Det er jo Den kan du chaufførens sætte ind, den knejt. her. Chaufførens knejt, han er gået over gevind Bare på kassen. Bagerste hjørne. i en helvedes ros. Lars, prøv lige vent til Lars er kommet derind. Den er der, Troels. Kom så skyd, hva'? Kom nu, Patte. Kom nu, Troels. Den er god. Nej. Kom igen. Den ligger lidt af pis. Kom igen. I vores. Den ligger. Ja, synes du det? Godt, kom her. Fuld knald på. Godt spil, Sandling. Der er ikke så god afstilling. Det fandt det ud af. Kæft, hvor en latterlig afsnit. Kom igen! Og for første gang får vi et HI-hat-angreb. Og det var så det. Sig nu stille, Lars. Hej, Søren. Lars. Har du det godt? Jeg har det. Godt. Godt det? Ja. Den er Thomas. Goddag, Niels. Folk vil gerne have... Dommer, det kan ikke være rigtigt, det der. Det er ikke CS6-fodbold. Der bliver lavet frispark uafbrudt på mine spillere. Vil du være givet over at blive herovre? Ja, Vil du være herovre, se? meget gerne. Nå, hvad siger du stille nu? Skulle jeg optage Hvis med det var det ture, godt ikke? svagt. Nej, det er super. Nu tager du i hvert fald ikke interviewe ham. Nej, det gør jeg satme ikke. Ved du hvad, hvorfor tillader han sådan noget dosk spil? Hej Søren. Forbryder Allan, Ja, der smider folk igennem vinduer, det gør jeg nemlig. Ofte. ligesom en rigtig forbryder Ja. i fængsel. Lol. Nu skal jeg skifte batteri. Lav dog nogle fodboldstricks. Hvor er bolden? Egon Special. Hvad laver du, idiot? Kom igen! Kom igen, Kim. Den er god. Det er i orden, Høgh. Højt plan igen. Som alle kan se, er der hjørnespark. Vi må hellere slume lidt ind, så vi kan se, hvad der foregår. Det kan man jo på et nymodens tekniskhedsmaskine. Og der kommer bolden ind over. Men HI-hat får ikke noget ud af det. Ja, det er godt, Høgh. Du skal på anden hold, ikke? Siger du? Jo. Kom, rør, Christoffer. Får du også ud til en kugle i går? Nej. Rasmus!
blevet fået lidt, men jeg synes stadigvæk godt, vi kan snakke lidt om tilskuerkrise. Der står Thomas. Hej Thomas! Godt, Niels. Godt skal det være. Rigtigt. Udad. God fløjne. Det er nemlig rigtigt. Find en blå vejr. Hej hej. Det er godt kæmpet, Lars. Fat i den bold! Kom nu midtbane! Det var Blanky. Var det Blanky? Ja. Godt, Mathias. Lige op, Jakob. Jakob med ham. Kim ind i feltet. Jakob. Nej. Det var Lars. Kom, og vi tager en skifter. Dennis Rasmussen. Hvorfor? Jeg har stor chance for at blive dagens tand. Og knopperne forrest. Det må man ikke. I morgen den der AGF-liga. Ja. Kom igen! Niels, kom så! Og du rykker ham. Hjælp ham lidt. Martin! Help! Skvæt. Kom bare videre. På ryg, så. Ud selv, Søren. Ind i feltet, Kim. Det er et godt spil ellers. Ja! Se, det kommer. Ej, straffe! Bare lang tid skal Endnu en gang med knopperne kom det helt sikkert. Snart hjem. Jeg så boksning i går. Ja, det hørte jeg. Det sagde du, dengang du var Søren Søndergaard. Han fik en kæmpe slænge, ikke? Så var lægen op og kigge på den, og så siger han sidste gang. Det kunne han godt, ja. Ja, det var et flot mål. Skal vi nu ikke lave en masse mål de sidste 10 minutter? Niels. As, kom nu. Sådan, vi kan også komme videre. Der er en form, vi får sejre et sted. Jakob! Det er flot, Jakob! Nej! Silkeborg. Ejner Rosbak. Nej! Ja, mål! Ja! Godt nok, Anders! Lige på kameraet. Så er der mål. Ej! Kom igen! Ja, det er fandme godt spil. Det er i orden, Lars! Ja, så skal du ikke give en bånd med alle dine fester på. Jo. Og mål! Den siger højere end dig. Det er du sgu. Igen helt sikkert nu. Ja, skål. Hey! Nu begynder målskålen lige noget. Jeg selv skal med dem 6 mål, ellers så lægger ud.
6-0 nu? Ja. Der er 5 minutter Flot, Hvid! Vi fortsætter! Vi kan nå 3 til! Så du døden sker i går? Den er varm, den er. Var det toren? Var det ikke toren? Jo. Den stinker. Den der med det der undervandscenter. Eller er det den med? Hvor de der unge, de er ude at sejle. Hvor det er mere kompliceret til festen i starten. Jeg faldt i søvn efter. Solen stiger på sådan en Nej, den er dårlig. Nej, jeg tror, det er mere kedeligt end at være kirke. Det er jo helt vildt så kedeligt. Yes, hug! Har I skidt på mål, Ind, Dennis. Ja, det er godt spillet, Dennis. Ind med den. Dennis Hansen tager den ikke. Ja! Godt, Dennis og Lars og Kim og Jørgen. Lige ham røde var her henne og faktisk rigtigt. Kom nu, Jørgen, I, og I kan sagtens nå det. Hvad? Nej, ikke nu ved sidste tid. Så jeg æder med her, ikke også? Så ryger det ud. Ja, Lasse, du har fået en voldelig lillebror. Kaster sig bare igennem. Ej! Kom igen! Lasse, skal I ud og se anden? Eller førsthold? Ja, det vil jeg gerne. Ej! Skal det ikke? Dommer, har du ikke en fløjt? Kraftedeme med ring. Nu bliver der sådan noget frispark. Tag bolden. Vi tager for kampen. Det var flot. Det er den tur, dommer, ja. Hvad? Tillykke, træner og... Dennis og Morten, kan I lige tage nogle vand på kampen? Selv tak. Jeg synes, dine unger spiller lidt hårdt. Du skal ikke sige mine unger. Det er nogen, jeg har overtalt her om årsklokken. Ja, okay. Det er lige, du skal nævne for dem. Ja, jeg kan også se, der var mange. Der var mange eftertakninger. Og dommer han og Stine og Rune og Rune. Det var det 7-0. Ja, det tror jeg, det går. Det var i hvert fald der omkring. God timing af Bo Hansen. Ja, det gør jeg. Velkommen til Sportshjørnet. Her i dag har vi en af de mest fremtrædende spillere inden for BMI Fik han en kryds? En meget seriøs spiller, som ikke fik et kryds i dag. Christoffer Nygaard. Christoffer, hvad mener du om kampen i dag? Fik du nok ud af det på højre kanten? Hvor for lidt mål. Hvad? Hvor mange mål lavede du i dag? Nej. Hvorfor er din mund helt grøn? Kan du sige bisbus, hipskebis? Kan du sige plukker frugt med en brugt frugtplukker? Det kunne du ikke. Prøv lige at åbne munden helt vildt. Det er lækkert. Og så der er en interview til venstre også for dig. Til højre for dig, der sidder Dennis Hyssing. Hvad med mig? Det gør han nemlig. Han er også en charmerende dreng, kan man se på det hele. Et dyr. Og vi vil gerne have haft et interview her med dommeren, men han kørte straks væk. Og det er ham, der kan lide at tage solarium. Repressalier for trænerne. Ja. Ej, men du er nok en kæk fætter, hva'? Han er et svin. Og nu skal vi filme, hvordan vi smider ungerne i svingepool. Igen et svammelt svin. Ad for helvede, du har en lammel tunge. Prøv lige at se her. Prøv lige at vise det. Selv du børn. Nu sælger du sådan noget til børn. Prøv lige at se det der. Han er jo fuldstændig ulækker i hovedet. Hold op. Hvad? Jeg har kun lidt. Men det er nok sjovt, at han klapper lige så hænderne hver gang, det går sådan næsten. Ja. Hvad?
Sådan hvad? Selvom jeg er tungt ikke optaget. Nej, det er varmt. Det er svin. Og hvis vi så går til balancen, så vil jeg se, at kreditomassen er blevet væsentligt forøget det sidste kvartal i indeværende regnskabsår. På grund af en del uforudsete omkostninger og en længere varende gældsætning i forbindelse med flere transaktioner med selskaber. Fortæl om din nye formel for vores sejre. Det er noget med MC i anden gange 3. MC i anden gange 8. Ja. 2 råd 4, lige 7 råd 3. Lad os være skal. Kristoffer krone. Jeg har ikke krone. Nej, der er hul. Så får du en hovedhedsspiller. Spændende. Fedt, hvor han lægger ham der. Hey. Men jeg så man kan se det på laveren. Jeg vil gå over en tejs. Jeg ser dommeren i fokus, skal vi ikke? Hvor er han henne? Jeg ser mellem blå der bag. Nå, det er lidt svært at se ham. Store Bent står der. Den står der. Det er noget andet hold. Hvad skal I valgte nogen? Det er dommeren. Han var den ene. Han har nok pustet dem. Så har han nok blevet Kasper Christoffer. Kommer I hjem? Nej. Og der går jeg ikke kniv der og tager det. Goddag. Goddag. Hvordan har vi det? Jeg har det fint. Hvad med dem? Dejligt. Vi har vundet. Har I det? Det er hovedsagen. Nå. Det kan man godt sige. Ja, det er hovedsagen. Ja, vi har vundet. Vi skal lige have et interview med anføreren. Han er en meget betydningsfuld person på holdet. Her. Jeg gider ikke. Svar er det, du får testet. Han er en lille... Hvad siger du om kampen i dag? For det. Nå, det siger du om kampen i dag. Hvad? Jeg synes, han var pissedrik. Okay, det var så anføreren. Hvorfor brændte du en masse chancer, helt sikkert? Ham og Dennis og Anders, de har brændt verdens største chancer. Det kommer ikke give os en hårdt på. Det var lidt stor, den der Dennis. Du kan sidde og tage dine fingre i ærmet til os. Vi kører altså næsten tredje største. Vi kører hele tiden. Det var da Niels går helt ved siden af selv i dag. Nå, der kan med det. Har du spist cornflakes? Det var en anden i dag. Har du spist batterier til morgenmad? Vel, Lars. Thomas, er det ikke rigtigt, det er TST-hat i dag? Jeg skal lige se, hvad jeg tror, jeg sker noget vildt nu. Hvad er det, konsekvensen bliver, hvis BMI vinder? Kom så, Nader. Det må da siges at være OK. Det er flot. Det er en brandkamp af BMI. Det ved du da ikke endnu. Kom, ja! Det håber jeg da så. Ja, det kan du da håbe alt det, du vil. Kom, Martin! Jeg tror ikke, jeg står helt strategisk rigtigt. Jeg kan ikke se det klart. Jeg tror, vi skal flytte os lidt. Det er også. Og vende, man kan ikke se noget. Næste bliver han sidder med bare røv på sidelinjen. Så er der helt sikkert mål. Ja, det straffer det der. Ja. Hvad tror du, denne form for fodbold. Hvad tror du, kampen ender? 19-1. Der kommer nok 5-0 eller 5-0. Det er lidt utydeligt der, det er jeg ked af. Med skyde. Straffe igen. Var det Troels? Nej. Det var ham der. Den lille nummer 6. Torben. Torben. Flot. Barça loco. I dag, hvis vi skal mod Ase, de har nok Lars Bastrup nu. Det er fedt. Nej, han har også scoret 100 mål. Han har spillet mod Rummenigge og sådan noget. Så skal han spille mod Plus. Det er jo ikke sgu da ikke realistisk. Fy da, Troels. Er det ikke Anders?
Nej. Nej, det gjorde du ikke. Jeg stod og sov. Vil du ikke fortælle, hvad der skete? Ja, den røg ind over målstregen. Nå, så ved vi det. Det var Lars. Ja. Så du det? Så kommer han ud, de spiller, Hej. Hej. Du filmer mig. Jamen, det var fordi, du stod i vejen lige pludselig. Undskyld. Det skulle jeg da ikke finde på det. Du lavede sådan et kasteskud med geværet. Så det skulle ikke kalde mig. Jeg fik den i hovedet. Ja. Jeg kan ikke se noget. Det er dårligt, det kamera. Keep up. Det var godt reddet. Jeg har kameraproblemer i dag. Har du det? Jeg synes, det nok er helt vildt, det kamera. Er du nervøs? Nej, vil du lave en test? Præstationsangst. Nej. Skal jeg lave en test? Ja. Det udsætter lige testen midlertidigt, men jeg synes, det slører helt vildt nemt i dag. Når man zoomer lidt ind, så bum, så slører det. Så lad mig prøve. Ja. Det er korrekt. Ja, det synes jeg nemlig også, ja. Ja! Fik du det, Thomas? Det gjorde jeg. Godt, Thomas. De har scoret igen. Det var Lars. Jeg kunne ikke... Var det Lars igen? 7 balle. Han er god. Ja, han er anfører. Så skal vi finde Lars. Hvor er han henne? Han er oppe i midtercirklen i Frelsen. Flot venner. Der var ham, der scorede. Det var fint. Det er fedt. Christian har den. Det er hårdt, det er det. Ja, det tror jeg godt. Ja, det siger jeg sgu også. Nu scorer de mål igen. Det er ikke. For Troelsen, så skyder han sikkert langstøds. Er der med armen? Ja. Den er blevet god! Så kan du filme et godt mål. Ja. Det var et godt mål. Det var Lars, var det ikke? Jo, det tror jeg. Nu må vi næsten have fået tilgivet, for nu har vi fået nummer 2 og 3 mål. Ja. Ja, fedt. Og Lars er også på midten. Han får den der. Så. Fik du den? Ja, men jeg synes nu ikke, den er så god længere. Er den ikke god? Det er ikke godt. Jeg vil lige prøve at teste lidt, når man zoomer hurtigt. Den er vist ok. Ja, men det blev et lidt sløret mål, tror jeg, men det blev ok. Det var der. Ja. Han kæmper som et vildt dyr, Niels. Det er godt. Han er et dyr. En frø. En hest. En ko. En
Knu. Morten Inge. Ellers var det ikke. Skal han have nogle stoffer, siger han. Det er da Troels for det. Luft under, rigtigt. En lille sort. Hvad? Skal du filme, Allan? Gør jeg også. Så skal du tro på det, Allan. Dunas. Hvorfor filmer du det der, Allan? Det ved jeg ikke. De står jo bare stille. Cut the hammer, it's on traction, baba. And she on a god, that's on that. Godt mue. Kom igen, Kim. Godt mue. Godt mue. Kæft, den er ikke god, mand. Godt bue! Godt bue. Det er meget fint, det der ellers. Ja, det er ok. Nu må vi sige så få det her hjørne fra en god vinkel. Undskyld, jeg mener det her mål fra en god vinkel. Ja, det var altså bare det der mål, vi fik fra en god vinkel. Ja, vel. Godt set, Bue! Bue, han er ikke det, skal. Det er 5 minutter for sent, det der. Kom igen. Altor er glad. Altor er tæt på at blive kredsvinder. Det er fedt. Det er satme fedt. Skvinder har pilsner. Dit Altor, det er mangelfuldt. Det synes jeg også. Det er dit hår også. Jamen, det er det muligt. Thomas. Jeg går heller ikke og kalder mig hår. Optagelserne, de bliver ikke så gode i dag, Lasse, fordi... Har du ikke fået målene? Jo, jeg har fået 3 af målene. Sejt. Thomas fik det ene. Men og nu får du det der. Der er sket et eller andet med det. Den går ind. Nej. Det zoomer ikke særlig godt i dag. Hvad er der Det er galt? ikke skarpt. Det står ikke helt... Det står fandme ikke skarpt. Det kan du se, Du når har du ser trykket på nogle optagelsen. knapper. Det har jeg formentlig. Godt, Lasse. Kom igen, Christian. Kom igen. Du skal lave en strodal med at vende rundt. Hæft, han er hoven. Ja. Det er håneri, det der. Sådan. Det var hovenhed på det allerhøjeste plan, ja. Det er nu ikke aften endnu, Allan. Nej, men det sagde jeg også i går, dengang jeg var til fredagsbar her i aften. Det kan jeg ikke holde op med. Nå. Godt, Lars. Fredagsbar. Ja, jeg fik øller. Fine, så er det helt sikkert. Så Christian, læg ham. Så lige en trøje på. Har han det? Og den er der. Ja da! Kom igen, presse! Det er helt vildt. Det må man nok sige. Godt kørt, Kim! Nu er de helt færdige til at se fodbold. Han er god til at sparke fodbold. Anders, du kommer ind som ven. Det er de nu alle sammen. De er nu alle sammen ret gode, synes jeg. Jeg er også. Godt lavet, As! Men som venstre bakke skal være. Godt, den ligger der! Du kommer til at køre op ad siden, så bare gør det. Det er Claus, ham er han her. Få fat i den bold!
Godt, kom igen. Kom igen. Så er du der, Martin. Ja, det er der hoven. Det er flot, Martin. Han er sagt for god dag, Martin. Det er fremragende, Martin. Og videre prikke. Godt, og så kører du ind, ikke, Mathias? Godt, det der! Også nogle af de store mænd i klubben er her. Bent Hansen og Bjarne T. Det er spidserne i det nye fodbold. Du se. Det er jo fedt. Det er fedt. Kom, fyld op! Kom! Godt Kommer der ud, gode. Kim? Nu er også en Jakob. Så kan du gå det. Hvorfor er du på? Jeg er bare træt. Nu skal jeg lige høre. Vi lige interviewe Jakob her. Han er sur. Allan. Der har du et triggerpunkt. Han er sur. Han har været ufattelig sur hele dagen. Det er helt... Nogen har taget din poplanding. Ja. Nu har du tisset på din spandau. I morgen. Hvad sker der ikke? Vi skal have 20 for hver. Kolder. Rigtig, Kim! Kom så, hva'? Jamen, så får I noget slik, for vi ligger godt! Ja da! Søn, kom igen! Det ligger godt, Kim! Godt, Dennis! Kom, Martin! Kig ud, stille og roligt. Anders kommer. Kom, Anders. Rigtig, Anders, kig bolden. Sammen med Dennis selvfølgelig. Det er også sådan. Godt, tak. Bestemt, det er fint. Udmærket, Ask. Så! Høj, hug den ind! Han har chance for at score sit 3. mål i år. Det gør han ikke. Jo. Nej. Kom igen! Godt, Kim! Godt bunge. Først er du fremme med 200 kroner. Kom, snak sammen! Snak sammen! Lad os skrue på. Du har spillet. Ja. Ja. Ikke godt spil. Rigtig flot. Godt, Ask. Ja. Kom, tilbage til Søren. Så. Væk med lortet! Kom nu, har I fået nogle penge igen? Den er ikke god til at filme i dag. Slut. Nej, det er da lige meget. Ja, du hjælper ham overhovedet ikke. Ham træner, han bliver snydt hele tiden. Ligger godt! Hold kæft, kan vi få større chancer. Hug den ind! Hug den ind! Nej! Hug den ind! Hug den ind! Nej! Kom igen! Kom så! Kom, Anders! Kom, Mathias! Godt, Martin! Ja! Ej! Kom så ind med lortet! Det er lækkert, det her. Ja! Hæft, det var sejt, Bue. Godt spil, kom igen! Vi har 20 med nu. Jeg skulle spørge, hvem der vil være. Lasse. Javel. Venstre. Spil ind. Han har også en rolle nu. Han vil heller ikke spille bold. Stærk Nygaard. Det er lækkert! Hold kæft, det var ellers sejt. Du burde købe dig en DST. Folk vil gerne have noget at grine af. Godt. Okay, det er rigtig nok, Dennis. Kom igen. Synger, Thomas. Det lyder så pænt. Kom igen, Dennis. Lyder det af pis? Nej, det lyder pænt. Jeg synger om TST-hatte. Du synger om 7 Seconds Away. Der er ligesom en forskel der. Skal vi synge om TST-hatte sammen? Det har jeg jo lige gjort. Og så ind i feltet. Ja da! Ja! Kom igen, Kim. Jeg tippede jo 5-0, husker du nok. Ja, det gjorde du faktisk. Hug den ind. Så er det klart, at jeg skal have 20 af de der 30 øl. Kom igen. Godt, Jakob. Skål helt sikkert lidt mere. Så du dinosaur som os? Nej, det var babys 2-års fødselsdag. Ja, det var helt Den gik helt amok.
og hærget det hele og åd sofaen. Så det har du fået til at sove. Ja, den er lidt træt efter den åd så får jeg det ikke set. Det var helt vildt sjovt. Jeg fik sådan en elbil til fødselsdagsgave. Så kørte den bare rundt helt vildt stuen i jagt i Robbie og Charlie. Hvorfor har du ikke optaget det? Nej, bare ikke du. Sådan min onkel ikke. Jeg har optaget 18 minutter. Og han vil have, at jeg skal optage 45. Det er Martin! Ja. Action. Vi skifter dommer. Ja, tak. Ja, det er ret godt lavet. Christian Sparke! Kom, Christian! Søballe! Og Søren! Straffe igen. Råber I lige. Søballe, kom! Råbe. Happel Sissi, hallo. Jeg spørger, om det sker ved Søren, radio. Søren! Ruls! Anders! Kom hurtigt. Ja. Du er også angriber. Hey. Godt. God kamp, Lars. Og de klasse vinder. Ja, han løb mærkeligt, synes jeg. Godt, Søren. Godt, Søren. Godt kamp. Han hopper 20 meter op i luften på hver skridt, han løber. Kommer vi ikke ind længere? Det kan godt være. Jo, I gør sådan med 30 sekunder igen. Ja! Det var ikke 5-0, hva'? Godt lagt, Kim! Hvad? Nej. Kom igen. Kom, Dennis. Kommer, Dennis. Ha! Det var fedt. Lige tisseren. Det er der ingen, der er. Den går ind. Ja! Sådan! Lækkert, Ask! Godt uskeds. Knap så godt, Bue. 8 minutter. Bue, han er sur. Det er jo ikke ind igen. Kom igen, Bue. Nu er ikke så sur. Bue. Det er så slå med. Nej. Nej, det var det ikke. Kom så, Karsten. Kom igen, Kristoffer. Det er fedt. Du har fået en ny bluse. Det har jeg. Den er pæn. Din er også pæn. Tak. Det kan jeg godt lide. Så har du palladium på. Ja, det har du også. Ja. Se. Det er pænt. Hvad der står 7-1, ikke? Og du har kåbebukser. Film mine kåbebukser også. Du har også en jakke på. Ja. Se, der er også den der. Han skal være meget brunere end dig. Se. Vorte hånd. Nej, det der varmelt. Ja. Men det kan du jo ikke gøre for. Nej. Undskyld, Allan. Har du klippet din... Du har barberet dig lidt på din bankbar, der kan Det har jeg, ja. Jeg tog kun sådan et stykke af, så nu er de kun så langt. Ja, vel. Hun spiller sgu da sammen med Stig, Godt, Kasper! Kasper! Vippe! Ah, det er hoven, det der. Ej, det er synd, Kim! Kim, du går alle op! Kom igen! Pas på offside, Kim! Groft overfald. På en af teknikerne. Det begynder at blive mere voldeligt. Det kan vi godt have en debatrunde om, kan vi ikke? Nej. Ja, til sammen, kom! Lykke, træner! Tak! Og jeg vil hjælpe. Ej, det gør ikke så meget. Tror jeg gerne, hun vil. Kan vi lade os gå? Ja, du skal ind på banen. Filme jubelscener. Ja, det var virkelig godt at filme med det bøssekamera her. Det er det varmeste tidspunkt på kampen. Det er der, hvor trommehænderne springer nu. Det er varmt. Hej, træner. Ellers sig tak for kampen. Ellers sig tak for kampen. Vi skal lige have et billede. Vi er kreds vinder. Au! Du er en knøs. Du scorede 2 mål. Ja, hvad? Lige have et billede. Vi skal have en bold. Jeg vil sidde ned. Klubledelsen har valgt at give Sukkermand flag. Det bliver. Ja, hvad så? Får vi ikke? Kasper, kom nu her. Altså, vi har en bold, Lars.
Det er i orden, Kasper. Jeg skal stå op. Er du god, Allan? Ja, jeg er god. Hvad Det med er det lidt andet filme. flag derovre? Kom lige over, piger, med det flag der. Så smiler vi til fotografen. Hey, vinder! Kom lige her med det her. Det er ret. Lasse. Allan, han. Kom. Ja, hej. Vi kan ikke gøre det godt nok. Vi går hjem og træner. Tag et til. Jeg ser lige der varmt lidt tandsmil der. Det er helt Hvem vildt. var det, der vandt i dag? Hvorfor tror du ikke, det straffe? Du lige svare mig på det. Nu er jeg ikke. Fokus på Kasper. Verdens stolteste målmand. Han tog ikke det straffe. Giver du lige at tage trøjen med? Okay. Tak skal du have, ven. Jeg har bare en fodbane. Lad os lige få samlet lidt sammen. Pøbel. 1-0. Lige efter din søn. Hvorfor napper han ikke den? Jamen, ham er stolt med. Ja. Jo. Hej Kasper. Hvad synes du om jeres pækhed? Nå? Du skal da vinde den også. Tak skal du have. Lykønsninger for højre og venstre, og for venstre og højre, og for midten og for oven, og for neden og for neden. Så bliver du øl det der. Ja! Lykke, broder. Tak skal du have. Filmmand. Jeg synes bestemt, det er fint. Jeg har aldrig prøvet det før. Nu skal der stå og blinke Oscar-klip hen over det. Jeg har forberedt en tale. Har du det? På 20 sider. Den er her i min tale. Jeg tager lige ud for noget æde. Ja, det er Er du herude? Ja, så kommer jeg bare hjem. Ude, top, kontant 100, børge. Jo, det kommer. Du skal blive sentimental nu. Jeg bliver helt vildt ked af det nu. Jeg venter lige en fødder, man siger. Hej Stævnings. Hej. Hvordan føles det? Det var jo dejligt. Føler du dig glad? Endelig. Ja. Ja. Har du aldrig været det før? Glad? Jo. Ja. Nå. Det smiler også over hele 5 øren, som man siger. Så. Jeg ved godt, det ikke er en 5 øre, men det er et hoved. Det er et hoved. Ja, hvad er det, de plejer at sige? Er det hele taget gået op for jer, at de har vundet? Nej, det går nok op først op for os, når vi skal spille næste kamp. Og jeg kan slet ikke beskrive det her, det er helt umuligt. Jeg kan slet ikke forstå det, alle de tilskuere. Hvis tilskuerne ikke havde været der, havde I så kunne vinde? Ja. Hvorfor det? Hvad med filmmanden? Så havde vi ikke kunne vinde. Nej, det er nok også med. Hey. Lækker, hva'? Det er senere, der skal vises i et program i DR, det her. Er det altid? Jeg vil tage den med. Nej, jeg har ikke. Det er så en pøbel senere her, der skal vises senere i en udsendelse på tv lang tid efter sejren. Ja. Med strække. Han er jo vild, ham der. Han er pissefuld. Det har han været hele dagen. Jeg scorede på hovedstød. Kan du næsten beskrive, hvad du føler lige nu? Nej. Nu kan jeg jo ikke sige dig, mand. Hey, stille og roligt, der er en tilbage. Der er ingen grund til at løbe hurtigt. Okay. Hvad så har du lighteren? Det skal jeg åbne. Ja. Han skal åbne den. Det skal gå sådan her, med øje, sådan her. Okay. Ja, der er desværre lidt tåget herinde, så det er lidt svært at se, hvad der nogle vigtige spørgsmål her. Ja, kan jeg næsten overhovedet forstå, det er gået op for mig? Nej, altså, det er slet ikke gået op for mig endnu, altså. Jeg ved slet ikke, hvornår det går op for mig endnu, vel? Det bliver søndag 8 dage mellem 3 og 4. Ja, måske eller også 6:30 mandag aften, lige over ved kiosken. Ja, det tror jeg også, det vil nok være det tidspunkt. Du skal huske det spørgsmål, jeg altid stiller håndboldpigerne. Hvordan har du det lige nu? Hvordan har du det lige nu? Jamen altså, jeg er simpelthen bare så glad, ikke også? Ja. Jeg synes simpelthen bare, det er så fint. Det er da klart, jeg er glad. Jeg er glad i dag, ikke også? Frank Pengel. Og der er dagens dansker med de lange bukser. Dagens dansker, det er Martin Seaton. The Dagens Dunsked. Han fik absolut topkarakter på Sjælland.
Lars Søballe, kan du beskrive det første mål, du scorer? Hvad sker der? Det kan jeg ikke huske. Nå, er nogen, der kan huske det? Dit kamera er dukket. Er det dukket? Nå ja! Jeg kommer midt for bolden, den hopper over en modstander. Ja, hvad så? Og så målmanden går helt glip af bolden. Hvordan følte du det lige, da du scorede? Dejligt. Vi Nå, hvordan har I det lige nu? Dejligt! Vi er 3 spillere! Er vi det? Ja. Nå. Hvordan kunne det gå til, at I kunne slå TST 7-1, når I sidst tabte 5-0 hjemme til dem? Fordi vi spillede bedre. Håber I vinder Jysk Mesterskab? Det gør vi helt sikkert. Håber I det? Ja. Nå, hvorfor det? Nej. Og nu noget til afslutningen. Hvordan føles det at have vundet kredsmesterskabet? Jeg synes, at det var rigtig flot. Og jeg vil tilbage til studiet. Selvfølgelig. Det håber vi. Det er kun en vis, der med forår, men ja. Blev du mål til 1-0? Det var det, jeg ikke fik med. Der var en mand, der spillede bolden frem til en dreng, og så drengen han sparkede til bolden, og så røg den forbi. Det var Lars Drengballe, var det ikke? Jo, det var Lars Drengballe. Så røg bolden ind i mål, og så Bæveren, han sparkede bolden ind i nettenmålet. Det havde han jo gjort. Og så sagde vi, ja, ude på linjen. Ja, og så, det andet mål, det oplever jeg sådan, at der kommer en bold, og så bliver den spillet sådan hen, og så sparker den dreng til bolden, og så ryger den ind til Bæveren igen, Lars, og så sparker han den ind i mål. Og det tredje mål, der kommer en dreng og sparker til bolden. Den, ja. Ja, det gjorde han med hovedet. Og så det tredje mål, der kommer der en dreng og sparker bolden hen til Lars, og så sparker drengen den ind i mål. Tak. Og det fjerde... Ja. Målmanden havde ingen chance. Nej, det var helt umuligt. Nå. Vi hænger ud. Allan? Ja, det gør jeg. Hej Thomas. Hej Allan. Kom ind på. Tak. Velkommen til Brabrands anlæg. Ja. Hvor står det henne? Ja, det var det, jeg stod lige og kiggede, men står ingen steder. Står ikke så meget. Jeg finder det for dig, Allan. Ja, det må du gerne, Thomas. Det er en ordentlig velkomst. Ja. Allan, jeg tror lige... Der er et skilt. Derhenne det er ikke så stort. Nej, men det er der. Det er det. Det kan vi se nærmere på bagefter. Nu skal kan vi vi se godt. hallen. Kom, Allan. Ja vel. Se, Allan. Ja. Nu skal vi snakke om. Brabrand. Velkommen til Brabrand. Ja. Og der er flag. Det er... Hvad er det, der står der? Frist, ikke svage sjæle. Hvem var sådan nogen som dig? Stop. Spritkørsel. Det er som din mor praktiserer sig til. Ja. Nå, vi går ind i hallen og kigger. Det kan vi godt, Thomas. Det er Brabrand-hallen. Og de vil give et lille vink. Tror du, de spiller i første division? Nej, men de er gode. Ja. Det er da tydeligt at se, at det ikke bare er motionister. Lidt stiv i lemmerne måske. Måske vi tager bedre med et vink. Måske ikke. Jeg bliver meget koncentreret. Det er meget om det, hva'? Ja, det må man sige. Han er streng. Men hallen er flot, Thomas, det synes jeg. Den anden? Ja. Den er... Når jeg snakker om selve hallen. Hallen? Den er pæn. Det skal nok blive en god dag, det her. Vi kan jo slå fast, de er kredsmestre. Det har været en forrygende sæson. Det har det. Det har været flot, det har været fejende. Hvad kan man sige? Mens vi er her, Allan, skal vi se på nogle af de her prominente. Er der en Hall of Fame her i Brabrand? Det er der. At her har vi håndboldafdelingen. Ja. Og se Per Kok Jensen. Han er en stor mand. Torsten Nielsen. Ham arbejder jeg sammen med, kan jeg sige. Det kan jeg allerede afsløre nu. Nå. Der kan du bare se. Ja. Prøv at se, hvor glad han er.
Ham der. Han er glad. Mener du Jan? Nej, Niels. Prøv at se Niels. Niels? Ja, han er glad. Han er meget glad. Niels Christian, han er tilfreds. Er der flere i Hall of Fame? Der er mange. Men det kan jo ikke blive ved. Nej, det må jo have en ende. Men vi skal i hvert fald lade op til den her kamp. Brabrand BMI skal vi lige ud, fordi vi er på udebane. Det er ikke så tit, vi er på udebane, men når det sker, så er det til gengæld. Så er der fest og farver. Helt sikkert. BMI har jo gode resultater på udebane. Ja, jamen. De har gode resultater. Også på hjemmebane. Hvor de spiller? De er gode. Kredsvindere. Ja. Og tillykke med det skal der da helt sikkert lyde her fra vores side. Fra studiet. Stort studie, vi har i dag. Ja. Og vi stiller ud til kampen. Det gør vi. Vi står ud til kampen. Og vi kan se, træneren har løjet lidt med hensyn til det store fremmøde. Hvad siger du, Allan? Skal du snakke med dig selv? Ja. Jeg siger, at der er ikke så stor fremmøde, som vi troede, som træneren sagde. Nej. Det sagde han også på hans telefonsvar. Gjorde han det? Ved du ikke det? Nej. Vi har mange biler, men I er selvfølgelig altid velkommen til at komme ud alligevel, hvis I vil. Så Lasse, han sparker hårdt. Ja. Den lange brune. BMI skal op på deres tæer. Og nu starter kampen. Kampen starter. Nu er der mål. På Brabrand. Nu er der mål. Stadions. Kom så, Lars. Score med held. Med score! Lars scorer balle. Kom så, Lars. Med op, Mathias. Så den går ud. Tror jeg også. Ude. Film ham. Prøv at se Lasse og hans fine. Konsekvent har han dømt. Det er i orden, nummer. Hvad sagde du? Der er mål. Der er mål. Der er mål. Ja! Han hælder ind på Lars. Ja, en gang i år 2000. Kan du ikke lige lave et slow motion? Han så det ikke. Godt, det der ved. Det er jo din søn, Knud. Hvad? Hvordan har du det med at se ham score? Jo, men jeg har det egentlig helt fint. Bliver du ikke helt varm indeni? indeni? Jeg synes, det er i orden. Ja. Bliver du varm indeni? Altså, hvad siger du? Bliver du varm indeni, når du ser det? Ja, især når jeg får det her kaffe af Lars. Ja. Med en masse sprut i? Ja, så gør jeg. Men han slægte jo sig far på med den teknik, så du godt. Ja, det kan jeg godt se. Der var lidt styr over det. Ja da! Ja da, Kim! Det er jo interview Knud. Knud igen? Knud, det er jo din søn, der scorede. Ja, jeg synes, det er fint nu. Det, er du endnu mere varm nu? Det tegner jo godt i dag. Han bliver ved med at slægte mig på. Hvor har han den teknik fra? Han er ved at hælde ind på Lars Søvalle nu. Han var rask ved havelågen, hva'? Ja. Hvad hedder det sådan? Rask ved havelågen? Det kan man da godt sige, Allan. Ind over byen. Rask ved havelågen. Rask? Hedder det rask? Sagde jeg ikke noget andet lige før? Det tror jeg ikke. Vaks ved havelågen. Hej, træner! I er gode! Kom igen, Ask! Nej, pas på. Kom! Godt, der! Jakob! Hvorfor tror du, Jakob valgte at sætte foden på i den situation? Jeg tror, han tænkte sig om, og ellers var den jo gået ind. Nå ja. Han var vaks ved havelågen. Ja, han var vaks ved havelågen. Det er altså de forkerte, der afsluttede, synes jeg, ikke? Godt, kom så! Rolig, Lars. Hørte du, hvad det var? Ja. Ind og sige tak for kampen, Lars. Det er altså for tidligt, Lars. Kom nu lige! Det var Sten. Ja. Lidt. Nej, jeg sagde ikke lidt. Det var ikke lidt. Ja, men jeg sagde Der er kaffen. Der er kaffe. Prøv at drikke det, Sten. Kig ned i kaffen. Nå, du tør ikke. Kom herhen, Allan. Der er vodka i. Hvor ligger vodkaen? Der ligger en i den. bunden. Den er der. Den kan jeg se. Der er hjørnet. Der ligger en lille klat. Er det tæt spil, det der? Det er meget tæt spil. Allan, det er meget tæt spil lige for øjeblikket. Ja, det er. Det synes jeg også. Så film mig i stedet for, så. Det var Lars, han filmede. Hvorfor scorer Kim ikke igen nu? Det kan være lidt tid Jamen, siden. det er fordi, de er lige presset lidt i bunden. Nå, det må jeg lige se på så. Ja, jeg prøvede lige det, Allan. Ja? Det er i år. Stukket sig i det derude, så er der sgu en knæ. Det kan jeg ikke. Det er dem selv, der må være vakse ved havelågen. Der er et flagbytte. Der kom ikke noget flagbytte. Det var løgn, det han sagde. Cheftræneren, det beholder flaget, siger dommeren. Nå. Det var da lige godt svinsk. Rigtig, Mathias. Ja, sådan. Og så lige op i linjen. Det er rigtigt, Mathias. Kom så, Lars. Det er rigtig flot spillet. Ja, det er så. Det er rigtig flot. Ja! Ja, Lars!
Vi har trykket. Suverænt. Og hvor lang tid er der gået? 5 minutter. Lars og Kim, det er godt spil. Godt, Mathias. Vi har lov, Kim. Må du hellere lade være, Kim, ellers så koger din farve over herude. God aflevering, Høgh. Hold lidt igen, Kim. Det kan vi ikke have. Prøv at se, hvor rød. Fortsætter med de her. Kom, han er derinde. Kom igen, Kim. Kom igen. Ræk så. Ja da, så. Ja da. Nej. Ja da. Kom igen. Jeg skal også spille, Mathias. Det er rigtig flot. Mathias, det er godt. Det er rigtig flot. Ja. Ikke en ferie, han får. Hallo? Hallo, han kan nogle ting, hva'? Hvor står faren ind i enden? Hver gang han skruer, du skal faren ind. Det er så genialt, det er. Nej, sat med dig. Det er ikke kniv, men nu kunne han begynde at provere. Hvorfor scorer jeres søn ikke? Irene? Nej. Hvorfor scorer Lars ikke? Få ham til at score nu! Det kan han sige til fisken også i aften. Det der, det får han ikke. Godt, Kasper. Det kan ske på en dag. Så. Ja da! Kom igen, Kim. Der er medvind. Han er godt nok lidt spids. Kom igen, Lars. Kommer Martin. Der er lige en lille frisbak der. Ja. Godt, Kasper. Sådan, Ask. Det er rigtigt. Hvad? Mathias, spil den bold, ikke også? Ja. Han er helt fri. Jakob, så får han det. Der, Rigtig, Jakob. Det er flot spil, Jakob. Det er rigtig flot. Kom igen, Lars. Kom igen. Noget dramatisk, som sjældent sker. Hvad laves han? Han sagde, at dommeren var et stort, møgbeskidt røvhul. Det var da ikke særlig fedt. Jeg troede, han fik ostemaden. Det er rigtigt. Mathias, Kom, Ask. og så får han med det samme. Sådan. Skyd. Den er god. Okay, det er kom ind i feltet. Og så skal han ligge der. Godt, Lars. Kom igen, det ligger godt, Lars. Anders er med. Ja da! Nej, Kom, Ask. Kig på bolden. Sådan. Godt, Ask. Kom igen, Mathias. Ja, den skal trykkes der. Man skal bare prøve. Okay. Men er der stadig? Ja, okay, Lars, det er i orden. Næste gang, Dennis. Lige herhen. Jeg havde ret i en af dem i hvert fald. Ja. Jeg var prøvet at skrue den ind. Jeg skal lægge den helt tæt på keeper. Ja, så skal han bare helt over bagved. Så tager den, så smækker den ind bagved. Det kan jeg ikke godt. Få en afsnit op. Direkte. Jeg tror faktisk ikke, jeg ved det ikke. Min skole, altså, det vælger nogen. Og hvis du sparker for blødt, hvis du sparker blødt, så bliver det alt. Jeg ved det ikke. Det kan man selvfølgelig tyre den lidt midt i, så kunne der opstå en masse tilfælde. Kom, Mathias. Nej, Røvs. Ja da. Kom. Den ryger ud til eneste. Den når han ikke. Jo, det gør han. Men det gør han den anden ikke. Trøjen og tage en trøje på, hente ligger henne ved tøjen. Det er den at sige den navn. Sådan gør vi altid. Anders, hvad sagde dommeren til dig?
Hvad gjorde du? Har du faktisk en kørselspenge for Anders? Var du svinsk, Anders? Hvad siger du, han er? Mongol. Hvad har han gjort? Har han været væmmelig? Han siger til Anders, som ikke passer. Nå. Han er en mongol. Javel. Det er virkelig. Godt, Søren. Er det rigtigt? Der kommer han, der han lige. Jamen, nu scorer han jo igen. Kom. Det er godt prøvet, Kim. Og vi returnerer til Anders. Er det rigtigt, hvad Christian siger, at dommeren er en mongol? Ja, nemlig. Det var fordi, at han var lige ved at komme forbi, så holdt til ham i trøjen. Og så lidt efter, så sagde dommeren, at det kan han ikke se på, for ellers fik jeg gul kort. Jeg troede lige, du fik et kort der. Jamen, det gjorde jeg ikke. Det var det heller ikke pænt gjort af dig. Nej. Du er lidt svinsk her til. Godt, Martin. Sådan. Hjælpe ham. Godt. Det er lækkert, Martin. Martin. Rigtig flot. Det er mega godt. Godt taget med, Ask. Ask. Dommer, der ligger en. Kom ind. Ikke se, han står derovre. Med hans heste. Han står derovre med sine heste. Det gør han da. Den er stor. Skal lige lide dem op? Det er ikke en hund. Jeg ved godt, han tror på den, så er du klar. Ja, det kan han ikke komme og sige bagefter. Nej, det kan man ikke. Det er sådan en tale hunde med. Ja, det kunne være det. Fuldstændig med hunden, ja. Prøv lige at se de sindssyge hunde. Så parer de også. Og det er to anden hunde. Det er ikke ordentligt galt. Jeg tror Martin er ordentligt. Ja. Kom! Søren og Max. Genialt vammelt. Kom, vi skal lige op på mærkerne. Det er varmt sådan noget. Nu skal du lige passe lidt på gloserne. Du skal jo ikke have alt for svindsprog. Hvordan vil du derimod udtrykke det, Thomas? Jeg ved, du kan formulere dig. Det er jo ikke genialt varmt. Nej. Det var... Pissevarmt. Nej, det er jo også lidt ulækkert. Ja, det er sådan... Det var ulækkert. Ja, det var ulækkert. Ja. Det var mindre dejligt. Hvorfor var de ikke gode der? Ja, jeg synes, at hvis jeg må sige noget, så Troels, den ligger for langt fremme. Synes du, det er Anders, der ligger for langt fremme? Det passer ikke hans defensive pligter ordentligt. Nej. Det synes jeg ikke. Det har han ikke gjort. Han er nok for tæt på at komme op og score. Vi vil jo alle sammen gerne score et mål. Det vil jeg engang imellem gerne. Jeg kan bare ikke. Nej, sådan er det for nogen. Ja. Kan du det, Thomas? Nej. Nå. Søren! Prøv at se øje i venstre. Han har svært armen. Jamen, det ligger en på sin, altså. Det er rigtig nok en idé. Altså, selvfølgelig skulle hun snige over i år. Ja. Allan? Ja? Det bliver der mål, Allan. Tror jeg også. Så kan du øve dig på en sætning, hvordan du ytrer dig. Omkring målet. Ja, nu sparker Kim jo, og han er jo en fantastisk. Mål, Der kommer Lars op. Nej, det var så med Ask. Et utroligt fund. Dansk fodbold. Dansk fodbold, ja. Det var Ask. Og før driblede de ud over baglinjen. Han forsøgte virkelig, men det mislykkedes. Har du nogensinde tænkt på at afløse Henrik Larsen som velkommentator, Christian? Ja. Nå? Når jeg engang bliver ligner ham også lidt. Helt vildt gammel. Han er 100 kilo. Ja. Du er også lyn. Ja, det er i orden, Lars. Det er i orden. Ja da. Kom igen. Du har overhovedet ikke fået det mål. Kom, lige op og hold presset. Vi skal være mere aggressive. Kom, Ask helt ud siden. Mathias, du tager ham længere ind. Christian, nu igen. Det vil sige, det var et godt skud fra Lars. Vi skal have det mere. Kom, vi skal ind og hjælpe Dennis. Vi har fået at vide, at dommeren er en mongol. Der mangler en op, Dennis. Godt, Søren. Nej, det sagde jeg ikke. Jo. Han Du stemmede i. Meget stor. Jeg synes godt nok. Det er et svinsk sprog, de Han er fører. et skvat. Hey. Han er virkelig et skvat. Han kan virkelig nogle svinske udtryk. Ja. Det er ulækkert. Det er ulækkert, ja. Hvad vil du derimod kalde ham, Thomas? Han er knap så sympatisk og imødekommende. Simpelthen. Det er sådan, du skal udtrykke dig. Hvad er der, Mathias? Gang. Ja. Der er han. Kom, Søren. Lige sæt her. Godt, Søren.
Kom. Vi skal have den bold ud. Kom ud med den. Dommer! Der blev I rystet, hva'? Nej, det var Sten. Ja. Rolig, Lasse. Rolig. Vi skal ikke have nogen smidt ud. Rolig. Det er kun værst, at det går over. Jeg tror, vi skal interviewe dommeren. Han er i få. Godt, Kim! Christian Sparke! Nu er der straffe igen. Ikke filme, når bolden er helt derude, Allan. Nej. Så er der mål. Det var der ikke. Kom Dennis, det er rigtigt, Dennis. Nu skal jeg jo kunne se noget her. Sådan, flot presset. Godt, Thomas. Vi bliver nødt til at gå op på tæer, sådan at jeg kan se noget. Ind med lortet, for fanden. Ja. Det er en genial spilning. Ja, det er flot. Hold. Det var på grund af det stykke slik, jeg lige gav ham. Ja. Kom igen! Hvad med at grine håndligt, Lasse? Rigtigt der. Godt, den til ved. Yes! Nej, godt keeper. Kom igen, koncentration! Han har lært lidt af Dennis. Thomas? Det skal ligge ved linjen. Ja vel. Kom op. Er lige en kejle med til mig? Og høre om dommeren, han vil have medvirket i et interview. Ja, for vi vil jo ikke mase på. Han er vi jo ikke. Det er vi ikke. Hvis han føler sig for sky, og det er for meget at få kapere for ham, så trækker vi selvfølgelig tilbage. Det gør vi helt sikkert. Ja. Det er op til ham. Vi er sympatiske. Det har vi dommer. Nu må vi så høre, om han er indstillet på et interview. Kan vi få et lille interview, dommer? Kan vi ikke? Er du hoven? Nå. Det var da nok pjat. Det kunne vi ikke. Vi går igen. Det er i orden. Så har vi også prøvet det, Allan. Ja, det er første gang, faktisk. Han var knap så sympatisk. Han var knap så imødekommende, kan man sige. Nu ryger jeg mig selv ihjel. Ja, det kan vi flere gange. Utroligt. Jeg tror, han skal splices sammen med hende over på købmanden. Det tror jeg også. What a great couple. De kan være pisse bamble over for alle. Nej. Det vil man sige, vi fik et rent svar. Hørte du, hvad han sagde? Han sagde, må vi få et interview? Nej, ud, sagde han så. Sagde han det? Det sagde han. Røvhul. Det er Allan. Ja, Thomas, vil du ikke sige, at det var modsætningen til ham der var imødekommende, som vi fokuserede på? Ham der godt kunne lide til solarium. Nej, det var ikke ham. Ham der lagde en klump voks over på sit hoved. Om på hans hoved. Ja. Han var meget glad. Han var imødekommende. Jeg ved ikke, om vi skal se den kamp i aften. Men han var så imødekommende. Ja. Han var sød. Jeg ved ikke, hvad der er galt med ham herinde. Jeg tror, det her det er hans... Præstationsangst, tror jeg, det er det, der trykker ham. Det tror jeg også. Han har virkelig gjort sig selv til midtpunkt. Og nu er han ligesom bange for at tage følgeren, tage konsekvenserne af det. Nej, det kan vi ikke. Sådan, Hvid! Vi kan se ham derinde. Hurtige kombinationer. Det er nok ligesom den fra ATV. Ja. Vi går hen til ham igen efter kampen. Spørger vi, må vi få et interview nu? Nej. Ud. Højre nu, kigger med nu! Højre! Rigtigt! Det ligger godt i hul der. Ja, det kommer, Lars! Ej, hvor fremme. Næste, Christian. Godt tæmdask. Kom med, Martin. Ja, det er godt. Hver gang losseri. Kom, prøv lige at spille bolden i stedet for bare at slås. Nej. Godt, Søren. Rigtigt. Okay, kom igen. Kig med den. Sådan. Jørgen Kim. Ja, orden, Martin. I orden, Dennis. Udmærket. Du burde købe dig en brabrand hat. Folk vil gerne have noget at grine af. Du burde købe dig en brabrand hat. Folk vil gerne have noget at grine af. Så tager vi salme 242. I østen stiger Gud op. I østen stiger hjørner. Jeg vil gerne høre, hvad er status på vores gymnastik og kaffeaften?
Thomas skal have kaffe. Kom, Søren. Allan skal have kaffe og gymnastik. Og er det i orden, Søren? Niller skal have Kom, vi skal spille til fungere. Nej, det var Bo. Han skulle have 9 gange. Bo skal ikke med. Jo. Skal han også med nu? Skal have 9 gange. Så er det derfor, det bliver aflyst, ikke? Ja, det er det. Helt sikkert. Jeg kan desværre ikke tale lige nu. Ud. Javel. Allan, så må jeg nøjes med dig. Det er opfint. Kom. Kom frem! Søren, det er kan det være, du er klædt sådan, som du er? Kom så frem, det knapper. Sådan, Kim. Så er der kasse. Hey, det er det, jeg vil høre. Hamas, nu scorer han. Ja, det er Der er kasse. Der er mål. Nu skal jeg se, om jeg kan finde ham, der scorede. Det er godt. Ja, det er da klart, han er glad. Hvid, lad os nu komme i gang. Han er ikke der. Der er han. Er det dommeren, du filmer? Hvor er han ved siden af dommeren? Ham kan vi godt lide. Han er imødekommende. Kom til, vi fortsætter. Skal vi lige filme Lars' forældre? Står der og gemmer sig. Det er rigtig godt. Det er Irene og Ib. Irene og Ib, de stolte forældre. Kom, når vi enden til. Jakob, ham det er din mand. Nu skal vi lige huske, at Lars Bentland skal sige tak for kampen. Det skal han. Jo, det er sejt. Thomas, nu skal du op og spå. Grisen! Ja! Sådan! Hvor har de godt af det, hva'? Ja, brabrændt hat. Ja. De stinker. Skal jeg lige spørge ham om noget? Hvorfor står du herude hele tiden? Nu ligner det noget igen. Du burde være inde på banen. Det er Lars, det er godt. Okay. Ske, hvad der vil. Ske, skal der ske. Ja. Her hjælper kun bønder. Spil nu! Ej, det er flot, Jakob. Godt, Jakob. Nej. Nu. Dommer, prøv lige at vågne op. Hjemmedommer! Hæft, der var straffe, mand. Ja, nu skal vi jo heller ikke overfalde ham. Ubegrundet. Ja, når der er straffe. Hvad synes du om dommerpræstationen? Jeg har været lidt skepsis herude over for ham. Jeg vil gerne udtale mig efter kampen. Ved du det? Ja. Nå. Jeg vil. Jeg vil godt komme med en lille bemærkning nu. Det er ikke det bedste, vi har set i år. Det var pænt formuleret, Lars. Ja. Jo. Du er lidt bedre til at formulere det end Christian. Han siger, han er et skvat. Vi behøver ikke lige så svinske i vores mund, jo. Han er altid så hurtig. Ja, det er han. Han bruger altid på alt. Det er en rimelig god kritik af ham. Godt snakket sammen der. Han dribler der. Det han lært af mig. Ja, det er flot! Det er godt. Ind med lortet, Jakob. Ja. Ej! Det er godt, Jakob. Godt, Jakob. Det er i orden. Hold op, Christian, er du for bange? Det var da godt.